Til Double Gaming her, og i dag spiller jeg noget Skywars med de her to bag mig. Vi har tænkt os at gå igennem alle de her Skywars maps på mig og min vens server. Og ja. Vi starter med Mossy. Ja, vi starter med Mossy, ja. Så, go. Åh, der er snart flere maps, så... Og du kan vælge, og du kan vote for OP chest, du kan vote for alle slags chests her, basic, normal og OP, og så kan du vote for jump, hvor højt du skal kunne hoppe, og vejr og dag og particle effects og alt muligt, og så skal du skifte dit glas. Så det er bare godt, og vi har så voted for OP chest, så jeg fik godt udstyr. Jeg fik chest fra starten. Let's go. Wow, hold nu kæft, du har vundet fucking mange. Ja, jeg har vundet dem alle. Hej. Fuck off. Sugar Pig! Har du været slækket? Jeg skulle ellers lige til at lave... Han kan sådan helt, helt op ad mig, så begynder han at spise et æble. Hej, jeg har dig, mand. Nej, dammit! Ja, easy! Nej! Hashtag nip. Hashtag nip. Jeg synes, jeg et nul til mig. Vi counter. Og det er altså svarer sig til Skywars episode 3. Yes, yes. Jep, jep. Jep, jep. Nej. Okay, jeg har allerede fået sådan okay ting. Jeg kan mærke, at Adrian kommer og charger mig. Som han. Ah, det er vel. Ja. Du er allerede død, er du ikke? Jeg er ikke død. Hvem er død så? Det er en mirakel. Var ingen der død? Nej. Oh my god. Bare død. Nej. Jeg vil bare OP stuff. Åh, fedt, mand. Jeg ser ikke lige misset det der. Nej! Og jeg blev ramt af lyn. Åh, hvor er jeg? Kom vel, David. Så Anton, hvis du ser det her, så er det mig, der har lavet den. Og den havde banana. Min OP. Yes, yes. Yep, yep. Der vil jeg gerne spille Midnight, jeg er bare sådan... Er jeg bare den eneste, der ikke har vundet nu? Ja. Har du ikke vundet endnu? Nej, altså i den her video. Nå. Nå, jeg troede ikke, han vundet sådan det hele. Nej, vi havde vandt før. Okay, drenge, I skal ikke bruge den nu. Du skal altså fikse den her bug, der er på søen. Hvad er den der? Jo, den der mini... Nej! Nej, de fuck! If you know what I'm doing, you're gonna kill me. Jeg kommer ind på console på serveren, og så skriver jeg også, at jeg kælder. I kommer aldrig til at dræbe mig, I gør ikke? Prøv at se, hvad nu på han er, David. Ja, vi skulle næsten gå sammen mod ham. Åh, oh, nej! Jeg tror ikke, det er, jeg synes, det var en god idé. Så
David, kommer du over? Det er en fucking svin. Jeg bare nu. Jeg fik lorteting, så går jeg lige skal lave noget sjovt med det. Du fik ikke lorteting. Jeg gjorde. Du har ikke dårlige ting, mand. Jeg kommer ikke til at forlade det her sted. Mm. Ah, det var han ikke klar på. Den er så nu, det der. Han er så god til det der med endebøns. Ej, hvor du nu snart ulækker, du er. Hvis jeg ikke får dig nu, så bliver jeg ked. Nej, nej, jeg har ikke flere endebøns. Bare blive det, eller? Nej, hvor du ulækker. Jeg har den der lupe. Vi har masser af stone. Det er så nubbet der. Jeg var bange for det. David, tag den nu, tag den nu, tag den nu. Hvad for noget nu? Det er flækker, flækker. Hvad fuck skal jeg gøre, Barbara? Ikke noget. Nej, please. Hvor er flækker? Åh nej. Åh nej. Please, please, please. Åh, så du det der var. Nej, sorry. Der er lige nogle spektater af dig. Spektater? Ja. Det er Ivor. Han bygger. Fuck, jeg kan bare mærke, at det her bliver intent. I'm gonna win this shit so easy. Ja, so easy. I'm gonna catch you so high. Undskyld. No copy of Ivor. Undskyld. Hvorfor skulle jeg da ikke? Nej, jeg tager jer chestes, mand. Jeg kunne få nyt godt armor. Ja. Så fik vi lige den. Please, der er enderpearls. Please, der er enderpearls. Hvem har taget alle enderpearlsene? Det ved jeg ikke. Det er David. Bare kig på mig. Jeg spekterer dig, venner. Se det der. Fuck, det er ugly. Åh, nej. Så fik vi sgu lige noget nyt. Jo, jeg skal måske sige til dig, at han kommer nu. Jeg skal sige til ham, jeg har fuld diamond om, det har han ikke, men han har et bedre svær, så det er lige meget. Incoming dø! Nej! Altså, den har 11.5 den der, eller sådan noget, i snap, eller han har sharpness 5 den der, stensvær. Ja, jeg har hørt jer! Oh my god, det er bad. Oh my god, så vinder du simpelthen, oh my god. Og næste bane, så har vi da alle vundet en gang. Næste bane er Halloween. Er det? Yep, den er jeg gået ind i. Dreng, vi har alle vundet en gang nu. Halloween, let's go. Og vi har alle sammen vundet en gang. Oh my god. Fuck, det var heldigt det der. Hej, guys. Dusk. Sne. Dusk. Fuck, what? Brav, han døde bare med det samme, for han er dårlig. Yeah. Ja, hallo, hallo. Prøv at se, mange points jeg har. Jeg dræbte dig. Du sidder og sikkert bare spiller med dig selv og bots eller sådan noget. Ja, for det kan man nemlig. Ja. Kan man? Nej. Oh my god. Det var sådan, come on, man. Oh my god. Det var en joke. Chill, dreng. Det var ikke en joke, David. Det ved vi godt. Det skal man fucking bare sige til alle, jo. Men det var en joke, okay? Nej, lad mig. Jeg blev voldtaget lige om lidt. Det er, you got that right. Fuck, jeg havde også spillet med dig. Så var ordentlig hate. Nej, det var lige, synes jeg. Det var lige hate nok. Hej, faker. Det er bare ordentligt noob, det der. Ja, du spik mig. Fucking. Tror ikke, det er meningen, man skal kunne det her. Ej, hvor er du klam? Hvor er du klam? Den vil vinge øren på. Den der, lige du kigger på. Ja, den der. Jeg ved godt, du er over mod over. Men held lykke med at komme ned. Du er den største hater, du er. Kan du ikke... Fuck, ja, det kommer til at gå så galt for mig, mand. Og lige det tæt fight. Hvem vand? Du er i begge. Nej! Jamen. Okay, nej, nu fører Benjamin. Åh nej! Benjamin, han er jo klam og gør det der. Fucking klam kund, mand. Og vi mangler den sidste bane. Banner! På den. Det er det venlige. Banner! Hallo. Jeg er skæv. Du sagde skæv lige nu. Hallo!
finder fucking klam. Altså. Vi har ikke hørt din, du har mødt den. Kom, lad os se, vi tager det fucking klam, at han bruger den der taktik. Hvorfor? Er den sidste? Ja, og Ben er lige nu før du. Det var en dejlig video, vil jeg sige. Ben er lige nu før du. Gør jeg? Ja. Du har jamen, jeg er ikke min tvivl. Om jeg har tid, så flækker jeg dig igen, eller? Åh, ja, hvis jeg vinder den her egentlig, så er jeg vundet. Ja. Ja, måske. Ellers så vinder jeg sammen med Borger. Ja. Eller mig. Nej, så vinder jeg med Borger. Okay. Den der får anden kill, den der vinder det her game, på den, hvis det ikke er Bender, så han får anden pladsen. Fordi Bender fik, fik første der første pladsen. Så jeg har egentlig vundet. Så, ja, du har vundet faktisk. Ja, nu. Nej, vi har jo måske mere tid. Nej, hvad skal det så være? Bananen, eller hvad? Ja. Jeg skal tage bananen som til at afgøre det. Men så skal ham, der kommer, ham der ikke vinder den her, skal ikke være med. For eksempel David, ikke? Nå. Fuck, klam svin. Du skal ikke prøve på noget. Nej! Hvor er det dårligt, at du ikke opfører dig? Hvor er det dårligt? Hvad så, Benner? Kommer du over? Morover. Det var der, han dør, eller hvad? Min lærerbål! Både mig og Borg har... Okay, så mig og Borg skal egentlig lige meget redde du med det lige meget. Vi spiller den her, kom så. Borg, jeg har så ingen enderpøls. Kan du ikke komme herover? Jeg har ikke nogen enderpøls. Hvis vi den her, så tager vi jo en mere. Og den skal jeg vinde, ellers så har jeg tabt det hele. Må ikke få Borg? Nej! Ja, du skal vinde, Bobber, det er så fint. Jeg vinder også. Yes, sådan, Bobber. Wow, spam! Skal jeg bare Bobber, og så spille 1-1, ikke? Jo, så tager vi 1-1. Og i dag, så kan du, på det første slot på din inventory, ikke? Der kan du klikke spectate game. Ja, der kan du spectate game. Gør det senere. Let's go, easy win. Og der er spectate over det også. Jeg var på Bobber, men min er en kund. Så er der bitchfire. Bare lav den der hemmelige strat, du kender. Den der hemmelige strat, du kender. Den er der nemlig... Go, Bauer. Sådan, Bauer. Det er vigtigt. Hej, Bauer. Hej, Bauer. Nej! Ej, jeg vil have mig. Jeg vandt! Tillykke, Borg. Tak. Hvad siger tiden? Det er præcis nærmest. Jeg mangler sådan et halvandet minut. Så det er fint. Ja, tak fordi I så med, og vi ses i min næste video. Hej.